Jeg hedder Bettina. Jeg er vinbonden her på Dyrhøj Vingård. Og jeg har altid, altså er både i butik og i produktion. Noget af det, vi laver på vingården, det er jo selvfølgelig vores hvidvin. Vi laver rigtig meget mousserende vin og rigtig meget rosé. Og så laver vi selvfølgelig en masse spiritus også, både brændvin og likør, og vi laver noget dram og så videre. Masse gin. Vi har 26.400 vinstok, fordelt på 8 hektar. Og det vi går rigtig meget op i, det er jo at vise i vores vine, hvor vi bor. Vi vil gerne vise, at vi bor et sted, hvor tingene får lov at modne lige så langsomt. Og så udnytter vi, at vi har nogle kolde nætter, så vi har masser af syre i vores druer. Så vores vine er altid meget frugtagtige, og så er de friske, uden at være sure. Min bror købte gården i 2007, og vi plantede de første planter i 2008. Det var faktisk en helt tilfældighed, at han fandt ud af, at det her det var noget specielt. Og det var en nabo, der fortalte min bror, eller fik sagt til ham, at Tom, er du klar over, at du har købt Danmarks bedste sted at dyrke vin på? Og det var jo en gave. Og så hvis man er lidt halskør og lidt entreprenør i hjertet, jamen så en, to, torden, så er der en vinmark. Og når vi ikke bare har bestemt, at vi skal lave vin, men vi skal lave noget vin, som for alvor for Danmark på vinverdenskortet, jamen så er det bare derude. Så er barren sat højt, og det er det, vi skal.